Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg spille Minecraft sammen med Jolle. Vi prøver at filme det så godt vi kan. Okay, godt. Så Jolle han har sgu øverst. Ja, jeg er nederst. Okay, jeg går hen i min butik. Okay, så går jeg hen til mit hus. Jeg har lidt skraldhus. Jeg er ikke... Ja, heldigvis så har vi det. Mig og Rejse, vi har det hus sammen, hvis det går hvis det fucker helt op. Okay, Rejse, kom ind i min butik eller sådan noget. Eller noget. Ja, jeg køber lige noget i din butik, så at du kan komme hen og lave mit gulv. Eller et eller andet. Så er det med. Ja. Ej, det er godt ud. Jolles Bix. Ej, jeg glemmer at kalde den noget. Det gør jeg lidt senere. Bum, bare kom ind. Ja, kom ind. Nå, det var sådan lidt weird, det der. Nej! Det var heldigt, det der Rejses. Ja. Ja, du nåede ind. Hvad vil du gerne købe? Hej. Der er Jeg vil gerne købe et gulv og et bord, som du kan lave i mit hus. Yes, den er lige her. Jeg kan nå lave det. Tak skal du have. Ja. Nu skal jeg lige komme ud igen. Ja, first try. Fuck, det er svært det her. Yes! Du kunne godt selv falde hen til mit hus. Ej, kameraet filmer faktisk ret godt. Det synes jeg også. Ja. Du skal ikke være, når jeg laver det. Det er en regel. Vi ses. Farvel. Så går jeg lige over og ser, hvad du har i din Bix. Og ser om, hvad jeg skal have. Du må ikke kigge i min case, Rejse. Nej, jeg skal have noget mad. Jamen, jeg kan også så komme ud hen og købe noget lige om lidt. Og jeg skal have... Den er ikke åben lige nu. Den er ikke åben, Rejse. Nej, det ved jeg godt. Jeg går bare lige hen på mit hotel og ser min regning. Jeg har fået en kæmpe stor regning. Jeg kigger lige i min regning. Lige hurtigt. Der står... Okay. Du kan også bare lade en bog. En case, hvor der står en bog i, hvor mange penge der er. Ja. Når du får regning, så står det en bog. Det er fucking spredt. Jeg går lige ind og sover. Ja, det lille sted her, det er snart ved at være klar. Hus, ikke? Så... Sov! Yes! Så sover bare dine ting ud. Så jeg skal lige se noget hurtigt. Rasmus, det bedste sted er klar. Du har fået to... Hvornår er det Messi, han kommer? Hvad? Hvornår er det Messi kommer på kalenderen? Jeg ved det ikke. Ej, så kommer du ikke at tage det... Kommer du ikke at bo i dit sted nu? Jo. Det er god. Væk. Altså, Ja. Du kan bare komme ind i min Bix, den er lige åbnet. Ja. Men ej, jeg tænder den åbner. Jeg skal ikke... Fuck, jeg har engang noget crafting table. Okay. Fucking lad være. Nu skal den her æderkop... Nu skal den, kan den godt fuck af. Nu gider jeg ikke have den mere. Så nu tager jeg bare den her. Jeg skal bare af med den nu. Hvor du døde at komme med at slå mig. Det ved jeg sgu ikke. Jeg hader for... Hvor der er kommet nyt gulv. Ja, det er så det... Lad os se, om du har lavet trappen også. Gå til det hotel, det der. Er det? Nu Ja. Du kan gå hen i dit hus og komme tilbage i butikken. Men jeg skal lige... Kommer lige navn butikken. På du Rejse. Okay. Du kan lige stoppe. Sådan her. Det er fandme godt navn. Det er sådan et eller andet sted, man kan lave sådan her. Hvor er det henne? Jeg tror det er der. Bum. Og så er det Jolles Bix. Okay, jeg ved ikke, er det bare B-I-X? B-I-X. Jeg tænker også, det er XXX, det der. Bix. Jolles Bix. Så er det perfekt. Jolles Bix. Kan du også lave et navn på mit hus? Ja, det kan jeg godt. Der skal hedde Rises House. Du må lige se, gå hen og købe det af mig. Ja. Jeg er der med i sin butik. Nu har jeg skal... Jeg har også en kunde. Kom ind. Fucking lort.
Ja, der skal altid være der, når der er gæster. Ja, hallo. Det går ikke så godt, det her. Hej. Ja, hvad skal du have? Jeg vil godt have en trappe ind til mit hus. Ja. Og hvad det hedder? Hvad nu det hedder? Du går til det indtil en gang, nu bliver trappen lavet. Og så et skilt, hvor der står Rasmus på. Ja, det er fint. Vi ses. Crafting table. Men det kommer nu, bare gå ud i din butik. Bare ud i din butik. Du kan godt gøre. Bare lige... Okay, hvor der fucking står det. Det kan godt være, at der kommer måske flere episoder af Okay, ja. Minecraft. Ja, men Med Jolle, hashtag Jolle. jeg vidste ikke lige, at der ville være hul i min biks. Vidste du det? Da jeg lavede hul i min biks, så det gik ikke så godt. Har du lavet hul i din biks? Min bogs. Nu ved jeg ikke lige, hvad det gør der. Altså, nu ved jeg, hvad man gør det. Perfekt. Hvad var det, du skulle have en trappe? Der er en trappe og et skilt, hvor der står Rasmus hus. Bum. Og et skilt, hvor der står Rasmus hus. Ja. Rasmus' hus. Rasmus' hus. Perfekt. Det kommer til at blive lavet med det samme. Tak. Den lukker godt nok godt til den der. Der er ikke nogen chance for at komme ud af den. Det gør han lave det ved sit hus. Okay, for nu af koster det jern. Jeg har lavet nye regler, om det koster jern. Okay. Og jern kan du selv finde. Ja. For det bruger jeg til at lave ting ud af, og der ligger masser jord i dit hus. Det var til dig, da du gik derind. Trappe til dit hus. Men dit hus er jo ikke specielt højt op. Nej, men du skal bare lave et hul i jorden, og så sætte en trappe. Hvad mener du? Og så lave et hul i jorden der. Ja, der. Og så lave en trappe. Altså bare sådan et her. Som der går ind i mit hus. Sådan der. Åbn op og hen i dit hus. Ja. Jeg vil faktisk godt have lavet en etage mere. Det kan jeg godt få lavet det ud af jord, eller? Ud af træ. Det kan jeg godt. Okay, tak. Men det koster en jernblok. Okay. Tak fordi I så med i den her video. Vi ses i næste episode.